Vi skal desværre indstille os på, at det bliver en langvarig krig, måske i virkeligheden hen over flere år. Måske vil vi faktisk aldrig se en egentlig våbenhvile, en egentlig fredsslutning. Og det hænger sammen med, at krigen for Putin fungerer som russisk indenrigspolitik. Det legitimerer alle mulige stramninger indadtil i Rusland. Han kan ikke finde ud af at føre reformpolitik, så det er nemmere for ham at have en eller anden krig i gang som afledningsmanøvre. Derfor så skal vi faktisk også indstille os på, at det fremtidige forhold mellem Ukraine og Rusland, det kan godt være, at det ender med at være en permanent ikke-fred, ligesom det vi ser mellem Israel og dets mellemøstlige naboer. Sanktionerne, de virker navnlig på længere sigt. Det ved vi fra 2014, hvor der blev indført militære sanktioner, der lammede Ruslands evne til at fortsætte sin produktion af højteknologiske våben. Det er noget af det, der er forklaringen på, at Rusland har klaret sig dårligt militært i Ukraine, nærmest lige fra dag et. Og så skal vi først og fremmest være tålmodige. Det drejer sig om at keep calm og carry on.